Se med på den her video, hvis du godt vil vide, hvordan man laver en lækker, sund, varm tomatsuppe super hurtigt i din Vitamix Blender. Okay. Hvad skal starte med hul i? Du skal starte med den her krydderiblanding. Åh, det smager så lækkert. Og smager også virkelig godt, og dufter virkelig godt. Så det er bare konge. Skal jeg lige? Det er fint. Okay. Hvor er den her til? Så tager tomaterne og putte i. Tomaterne, begge også de hele? Yes. De er næsten, de er ikke altid hele. Så har vi den her i. Hvad er det? Det er sådan, hvad hedder det, kyllingebouillon. Så, hvad skal jeg putte i? Nu putte den anden tomat i. Jesus. Der. Og den anden med kyllingebouillon. Kan man smage det i det? Det smager bare sådan umami. Skeptisk. Det er så ikke lige det bedste ud. Det er heller ikke. Og så skal du putte løg og hvidløg i. Så skal du putte det brød i. Brød? Ja, det sagde jeg også. What? Det tænkte jeg også. What? Okay, så putter jeg løg på. Okay. Lidt mærkeligt. Så skruer vi den her over suppe. Så skal den køre i 5 minutter og 45 sekunder. Så skulle det blive til suppe. Skal jeg så filme i 5 minutter og 45 sekunder? Jeg skal nok holde det. Er du klar? Ja. Franka, nu tænder vi. Nej, mor. Jo. Jeg kan ikke lide den der larm. Okay. Det er lort. Jamen, så er der suppe. Den er virkelig, virkelig krænet. Yep. Og den ligner juice. Jeg behøver ikke at puse på den, men den er lort. Ja. Den smager meget sådan frisk og grønt. Okay. Altså, og rødt, ikke? Men... Min tur. Det er nærmest bare is. Jamen, det er varmt. Har ikke noget sukkerhånd i? Jeg kan godt være på sukkerhånden. Ja, her. Og den skal altså også have noget salt, det har jeg faktisk ikke puttet i. Men hvad synes du om suppen? Den er fint. Det er faktisk fint. Men jeg kan godt blive lidt træt af den. Den er lidt for krænet, synes jeg. Den er for krænet? Ja, det er for krænet. Ja. Jeg er meget tilfreds.